Hey guys, og velkommen til den her lille blog. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den lige nu, men det er en blog. Blog episode 1. Og som sagt, jeg er mig. Ja. Og min nye kanal. Jeg kommer til at lave en ny kanal på grund af den her. Det skal bare være den jeg bruger normalt. Så nye kanal kommer til at hedde The Dark of Doom Gamers. Altså Doom Gamers. Hvis det er ikke du, så er det bare The Dark of Doom. Okay? Når jeg får den lavet, kommer den til at ligge dernede, nede i below. Eller. Nu kommer jeg også til at tage lidt volapyk. Og den her t-shirt, min Pirate t-shirt, kommer jeg til at på. Det er min stream, eller film t-shirt, og en kikketur, som jeg også kommer til at gøre med, og så videre. Men og mange spurgte mig om, hvad jeg gerne vil være på YouTube. Det har der så ikke været. Men jeg har skrevet på min Facebook, og stille spørgsmål, og bla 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 bla. Og en af dem har spurgt mig. En af mine venner spurgte mig om, hvad jeg vil være for en på YouTube. Jeg vil være en YouTuber, som jeg vil gerne være kendt på YouTube, fordi jeg vil gerne være den YouTuber, den danske lille YouTuber, som har de 30.000 ansigter. Jeg kan gøre så mange ting med mit ansigt, så det ikke fattes. Og det er jeg gerne vil være kendt for. Så ja. Baby. Og hvorfor jeg siger det? Ja, jeg skal på toilet. Ja. Skal jeg. Skal bare have min børn. Så. Så. Okay. Så. Ting er. De her kommer til at være. Jeg lover intet. Jeg vil prøve at holde dem på 5 minutter. Cirka. 5 minutter. Omkring de der 5 minutter. Nu må jeg ikke love for meget, og måske kan den her komme op på 10 minutter, men den der baggrund. Nogle stue. Jeg har storbillede i stue. Et skib. Et skib. Og et skib hernede. Og et skib ovenpå. Og der. Og der. Jeg vil sige, at det her, det skib er væk. Jeg kommer til at streame på min sofa. På skibbervæggen. Eller den hvide væg, der herinde på værelset. Så. Men mine spørgsmål vil jeg heroppe, og dem har jeg skrevet ned. Og alle dem kigger jeg på en computer. En computer. Foran. Så. Typen. Nu vil jeg ikke gøre den her video alt for lang eller for kort. Jeg ved det ikke. Der er sådan en timer på, men den tæller kun sekunder. Så indtil videre 147 sekunder. Så skal vi finde. Undskyld. Jeg skal prøve at lade være med det. Og sådan, ja, på YouTube.
Være på YouTube, være på YouTube. Fjernsyn. Undskyld. Men mit setup kommer til at være der. Indtil videre kan jeg sige, hvad jeg drikker burn. Saftevand. Så. Men jeg tager af. Undskyld, jeg er ikke noget at tale om. Jo, det hedder jeg så, men ikke så meget. Vi bliver et spørgsmål, så. Jeg kommer til at være YouTuber på YouTube. Og min nye kanal, og hvor jeg streamer henne, hvor jeg er på, når jeg gør det. Alt muligt andet. Så det går ikke. Men vi ses. I Nifon et eller andet. Nej. Jeg tager af herfra. Jeg siger, vi ses YouTube. Okay, have en rigtig god dag. Hej.